Andrea først. Nederlag til skærm betyder, at jeg er lidt afhængig af andre resultater, men det kræver først og fremmest, at vi når over Kolding. Hvad skal der til? Altså, jeg synes, vi skal komme ud, og så skal vi kæmpe lige så meget, som vi gjorde mod Skjern. Og så med den samme opbakning, som vi havde i Skjern, så er jeg helt sikker på, at vi nok skal tage 2 point mod Kolding. Og så må vi jo sætte vores lid til, at enten Aalborg eller Kolding, de vil hjælpe os. Ja, helt sikkert. Du kom selv lidt mere i gang, og fik lov til at spille en del mere. Hvordan var det? Det er jo rart, at kan få lov til at hjælpe holdet, men altså, det er hele holdet, der skal byde ind. Og det synes jeg også, vi gjorde i går, og ja, det skal nok virke næste gang mod Kolding. Ja, Kolding har været lidt ramt på ressourcerne, men holdet godt ser jo fedt ud, og ja, hvad er det, der skal til for at slippe Kolding endnu en gang? Nej, men altså Kolding er et godt hold med nogle rutinerede spillere, og ja, altså vi skal komme med det hele, hvis vi skal slå Kolding.